Hej, jeg er lige blevet inspireret til at lave en lille video til dig omkring det her med, hvordan vi kan stresse rundt og komme væk fra nuet og begynde at berøve os selv for en følelse af, at vi kan mærke vores liv, at vi kan mærke vores relationer, vi kan mærke kærligheden, vi kan spise et stille og roligt tempo og være fokuseret og samtidig få lavet vores opgaver en efter en på en rolig og effektiv måde. Der sker simpelthen så meget i vores hjerner i tiden. Altså, den tid, vi lever i, er jo fyldt med informationer og fyldt med tilgængelighed online. Der er simpelthen så meget, vores hjerne og selv skal kunne kapere. Og rent faktisk kan vi jo ikke kapere det hele på samme tid. Så min video her, den handler om det at blive så nærværende, så god til at prioritere og så fokuseret, at du ved, når det er nu, jeg laver denne her opgave, og det er om 2 timer, at jeg har fuldstændig fri, eller det er der, jeg har lavet min mindfulness-pause. Altså, at du sørger for begge dele. At vi mennesker sørger for begge dele. At kunne præstere og levere og arbejde på en effektiv måde, og hvor det ikke bare handler om leveringen, men også selve det at lave dem. Og ikke bare overstå dem. Og skynde os videre til den næste ting på to-do-listen. Så en af de ting, som jeg kom til at grine lidt af på den her konference, jeg har været til her i Firenze, det var, at underviseren sagde, being busy is boring. Jeg synes simpelthen, det er sjovt, fordi ja, det er faktisk ret kedeligt. Men det er jo det mindste, det er. Altså kedeligt at være stresset, som hun siger, ikke? Det er den mindste pris. Jeg vil sige, at det også slår rigtig mange ting ihjel af liv, og hvis vi har vores egen virksomhed, så slår det virksomheden ihjel, hvis der er stress. Hvis der er sådan det på arbejdspladsen, så slår det også en hel masse ihjel der. Både med samarbejde og det kan være i familien. Der er bare, jeg vil stort set sige, at alt liv bliver ødelagt af, hvis der er meget negativ stress. Vi kan godt håndtere, en kortvarig stress, men vi skal sådan set hele tiden sørge for at komme hjem til os selv og blive nærværende igen. Og det er det handler om. Det er at blive så nærværende, at det ikke er muligt at ophobe eller akkumulere stress. Det er det handler om, når det er sådan, at vi træner mindfulness. Og det er det handler om, når vi skal lære at prioritere og være fokuseret. Det er, at vi både sørger for det ene, nemlig at lave det, vi skal lave, og det, som står forrest. Der er altid kun én ting, der står forrest. Og det kan være, at det er 3 til 5 ting, du har på din prioriteringsliste, som der skal laves i dag. Men der er altså lige en ting mere, der skal prioriteres, og det er den der pause. Altså, hvor du ikke skal noget, og hvor du ikke skal præstere. Det er uhyre vigtigt. Så det er det går ud på. Det er, being busy is boring. Det er det mindste. Det slår også en hel masse ihjel. Og hvis ikke, at du vil betale prisen for det, hvad er der så tilbage? Men det er faktisk at komme ud af det der tankemylder, som konstant presser dig til at lave noget. Og hvis du føler, at du konstant skal lave noget, så prøv lige, det hjælper ikke at blive ved med at lave noget for at løse det. Vi kommer nogle gange til at løse vores stress ved at lige sige, okay, men jeg skal lige have overstået det her, jeg skal også lige have lavet det her, og så kan jeg slappe af. Men når vi så når dertil, så er der mere, som hjernen finder på, den gerne vil løse. Så bevidsthed om, at hjernen faktisk fungerer sådan, at den vil blive ved og ved og ved. Men du, med din bevidsthed, skal styre, hvad det er for noget, den skal løse i dag og lige nu, og ikke andet. Fordi hvis det er sådan, at den får en to-do-liste med 300 punkter, så vil den også tro at gå ind for at skulle løse 300 punkter. Og så bliver det sværere at sove roligt om natten. Så få virkelig prioriteret og virkelig få holdt pauser. Det er muligt at få stressniveauet så langt ned og nærværet så langt op, at du ikke akkumulerer stress, og du faktisk kan nyde det at være til stede. Så det er dagens lille budskab her fra Firenze. Hej hej.